Jamen altså, drenge og piger, jeg får virkelig ros på arbejde her på det seneste. Men Jakob, min kære ven, som jeg ved, der ser med, du skulle selvfølgelig lige komme ind i butikken, hvor jeg står og æder kage, ikke? Og det er selvfølgelig lige meget, at det er min frokosttid. Nej, nej, vi poster det da bare til internettet, så alle tror, jeg æder kage hele tiden, når jeg arbejder. Christian laver ikke en skid. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen. I dag, der kigger vi lidt nærmere på samarbejdet mellem Gustav og Futte, hvor Futte skal prøve at tabe sig lidt. Allerede et par få sekunder inden i det første klip af en af Gustavs videoer, der står mine venner bagved. Christian, hvis du nogensinde tror, du kommer til at se sådan ud som Gustav, så kan du fandme godt trom igen. Jeg er ved at skrive kendte vloggerepisoder for helvede. Og jamen, det er også godt, at Christian kan finde ud af at skrive kendte vloggerepisoder, fordi det er det eneste, han kan finde ud af i livet. Satans demøjunger. Men som I kan se her, så er Futte virkelig spændt på at starte op. Nå da da, Futte, tror du det her bliver det rene barnelej, hva? Jamen, vi tager da bare trippelt tempo i morgen, hva, Futte? Gustav, lige mens jeg har din opmærksomhed, når du lige er faldet ned igen. Hold din kæft, Christian! Sorry! Jeg vil bare lige høre, om du kunne komme med nogle fif til, hvordan jeg kunne komme i form. Hvor meget tror du egentlig, jeg kan løbe? Lige rundt om hjørnet. Nå? Tror du virkelig, at det er det eneste, jeg kan klare, hva' Gustav? Nå, tak for det. Putte, kan du ikke please vise mig et klip, hvor jeg kan komme op i humør igen? Ah, stedet for Guldtuben 2016 blev afholdt, hvor tusindvis af fans kom til for at møde deres YouTube-idol. Jeg blev genkendt én gang. Kan du måske vise mig et andet klip, der kan få mig op i humør? Åh, ja, tæt der, hvor Ronny Skov bor. Han synes, jeg er virkelig sjov. Men han må da fandme også synes, jeg er håbløs. Han måtte følge mig hen til togstationen for at vise mig, hvordan det hele det fungerede. Kan du se det her rejsekort, Christian? Ja. Det tager du simpelthen, og så stryger du det bare lige forbi skærmen, sådan her, ikke? Det er sådan set det. Hvad er det, du synes, der er så svært ved det? Som I kan se, så er jeg god til at pisse folk af. Men nu snakken begyndte at falde lidt for meget på mig, Futte. Kan du ikke fortælle, hvordan det går med din træning? Jeg hører, du bruger en app til at holde styr på kalorierne. Hvis man skal have den fuld af, så koster det vist nogle penge, og det gider jeg sgu ikke rigtig at betale. Men altså, Futte, penge, det burde jo ikke være noget problem for dig, vel? Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at give videoen et like og del med venner og abonnere for flere videoer i fremtiden. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen næste onsdag kl. 4. I am out of here, bitches!